Vi er teaterværkstedet Madame Bach, og i år afholder vi igen Small Scale Festival. Det er en festival, hvor vi inviterer nogle af de teater, vi møder på vores mange verdensturnéer, herhjem til vores nysgerrige have. Og i år der er det Adrián og José fra Teatro Al Vacío i Mexico, Argentina, som laver en danseforestilling for familier og en workshop for byens børnehaver. En del af festivalen foregår i Den Nysgerrige Have. Og i Den Nysgerrige Have har vi fokus på biodiversitet, fordybelse, nærvær og nysgerrighed. I haven er der en udstilling om biodiversitet. Der er billeder af nogle af verdens bedste børnebogsillustratorer. Og rundt om er der lyde og installationer, som børn og voksne kan gå på opdagelse i.